I'll eat this. Oh my god. The whole thing. Det er bare det er sådan en snack, den skal bare ind i munden, og så bare... Skal lige have den her? Nej, det behøver du ikke, Den skal bare direkte ind. Det er sådan, at man skal spise. Ja. Det er sådan. Du skal bare trykke på den, og du skal bare køre rundt, og... Er der ikke mere? Lidt stærk, ikke? Du skal bare ned. Bare synk. Hvad?